I aften der skal vi lave den sidste videnssalon i rækken af videnssaloner, som er lavet i et samarbejde mellem Teater Jævn, The Garden Studio og Urban Goods. Så de her videnssaloner, der samler vi en lang række forskellige aktører. Det er vidensfolk fra universiteterne, det er embedsværket fra de forskellige offentlige institutioner, det er teater og andre kunstfolk, både ledere og udøvere. Og i en stor samtale, der skal vi snakke om, hvad er det, kunsten kan i forhold til vores generelle samfundsudvikling. Så har jeg brugt mange år på at finde ud af, hvordan kan jeg tage nogle af de der helt essentielle elementer med mig ud af det rum. Når vi søger penge til noget, så kan vi af og til stå i en situation, hvor det faktisk er nemmere at åbne samtalen om alt det, der også ligger rundt om scenekunsten, og gøre det ben rigtig stærkt. Noget af det, vi kan se, der er kommet ud af de her videnssaloner, også på tværs af de forskellige arrangementer, det er, at vi i hvert fald er i stand til at få nogle folk til at mødes i en samtale, som de normalt ikke har på tværs af fagligheder. Så høres en stemme fra rummet bag tæppet. Der, hvor jeg synes, kunsten og kunstnerne et eller andet sted skal insistere på at blive ved med at skille sig ud, det er, at der også er noget, der er ikke formulerbart, noget, der er ikke sprogligt, noget, der ligesom ikke kun kan siges med ord. Jeg tror ikke, man skal glemme, at opbakningen til kulturen faktisk i befolkningen er ret stor, for ikke at sige meget stor. Så får vi jo værdien af kulturen op på radaren hos dem, der egentlig også er beslutningsdygtige til at måske investere i. Ambitionen for det her projekt er, at det kan leve videre, når vi er færdige, og det kan det gøre, fordi at vi udgiver en håndbog. En håndbog, der kan inspirere andre forvaltninger, andre politikere, andre borgergrupperinger, andre kunstnere til at gøre noget lignende.